Jeg hedder Anders, og jeg er 25 år gammel og har været ansat på BSA her i lidt over 6 år. Min stilling er logistikkoordinator, hvor jeg håndterer intern logistik her på pladsen og udlevering af biler til chaufførerne. Til at starte med, simpelthen efter min gymnasietid som sabbatår, så blev jeg tilbudt en elevuddannelse og har taget den i 2 år, og er efterfølgende blevet tilbudt fast job herude. Det, jeg synes, der er fedt ved at være herude, det er helt klart muligheden for at udvikle sig og videreuddanne sig. Og mange af mine kollegaer, jeg til daglig sidder på kontor med, har også startet ude på pladsen faktisk med at flytte biler og er senere enten blevet elever og kommet ind på kontorets side, eller haft mulighed for anden videreuddannelse og videreudvikling. Så det er helt sikkert noget, jeg synes er virkelig fedt ved det. Kulturen herude har helt sikkert også været med til at påvirke, at jeg stadig er her. Vi har et virkelig godt sammenhold, især i vores afdeling også, og vi er rigtig gode til at hjælpe hinanden på kryds og tværs.